Vi har fysik. Ja, mega meget. Den har smuk mus. Ja, det var derfor jeg ikke tykkede på den. Nej, den har se her. Hvad? Ja, her. Kalkvand. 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 Er det ikke bare er det ikke almindelig postevand? Ej, se nu der. Fuck dig, ja, så kan man også se din bums i panden. Ej, må jeg se. Hvad sker der? Jeg brændte mig. Det er klart, fordi hun har lidt svært ved at få CO2 ind i geografi. På anden måde, så er det jo bare i det her... Det har jeg blot med kreativt. Altså, det var kørt. Det er fint. Hej, hallo.